dejligt chili. Skål, ikke? Ja. Så værsgo. Nå, skål, skål. Tager sgu min ned der. Ej, hvor er det snyd. Man kan sidde en mega så meget. Så lidt spil. Jeg smager ingenting. Jeg gider ikke tykke så meget. Du skal tykke. Nej, det er ikke så galt. Men hvad får du? Der er lidt krudt på. Ja, alligevel. Ej, tak. Ej, det smager ikke på, altså. Nej, det gør ikke noget værre. Men det er noget værste. Jeg tror bare, jeg skal have en smøg. Nå. Jeg tror, jeg skal ryge. Hjælp eller ryge? Ej, det kan ikke den der, synes jeg. Min tunge er følelse. Det brænder i min hals. Ja, temperaturen stiger også lige en lille smule, synes jeg. Nej, det er ikke så galt. Du sluk den her, så det kommer lidt mere. Ej, nu brænder det. Jeg har tykket den, den brænder rundt i hele munden, kan jeg love dig. Ja, du tykker ikke ordentligt igen. Nej, det var smart. Så du lagde den bare ind på tungen, og så... Jeg har tykket den. Der stråler bare helt ud i ørerne, synes jeg. Det er sindssygt nok. Ja, knald på den der. Det er gode. Ja, de er rigtig gode. Vil I have en børn? Nej, jeg går på min tunge. Det smager lækkert, hvad der. Synes du? Og det bliver vi lidt nødt til at skrive ned med en guldbejer der, tror jeg. Skal vi lige tage en mere? Nej, Nej. det skal vi ikke. Det må man ikke. Ej, min tunge. Det gør ondt. Ej, nu den er gået væk med min. Nej, det er ikke skide. Og den er der ikke mere med nu. Det er Jeg min. hænger lige lidt i gangen der. Jeg synes bare, at jeg stod på tungespidsen. Ja, den brænder lidt. Og så med tandkød. Kan du mærke det tandkød også? Men det er sundt, og det er godt. Og vi skal bare skide her væk, vi skal.